Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på min nye kanal. Det er faktisk ikke en ny video. Jo, det er det også, men det er også min første video. Så kom nu lidt, ikke også? Og jeg er ikke alene i dag. Fordi jeg er sammen med Nikolaj. Og hvis I ikke kender til ham, så Nikolaj, det er faktisk min lillebror, ikke også? Og ja. Så bare lige inden vi går i gang med videoen, så vil vi lige huske at sige, at I skal like og subscribe. Og så lige lægge en kommentar, hvis der I har nogle idéer til, hvad vi skal lave en ny video om. Og i dag, I kan jo se, at vi er udenfor, ikke også? Ryk dig nu, din. I kan jo se, at vi er udenfor. Og kan I gætte, hvad vi så skal lave? Nej, vi skal faktisk ikke spille rugby. Men i dag, så skal vi spille fodbold. Og vi har sådan en her lille spaghetti med, ikke også? Og så skal vi slå et tal. Og det tal, vi slår, det bestemmer så den bold, vi skyder med. Af de her 6 bolde. Det første, vi har, det er en basketball. Wow! Det er nummer 1. Ja, det er nummer 1. Og hvad er nummer 2? Nummer 2, det er en blå plastikbold. Ja. Ja, den er dårlig. Okay. Og nummer 3, det er en plastikbold. Og hvad kan den? Ikke flad. Den kan lave meget gode bolde. Det er rent her. Det er svært at se en bold lave bold. Godt. Og det næste, det er en tennisbold. Det er sådan nummer 4. Den giver jeg et. Ha! Jeg giver det. Nummer 5, det er en rugbybold, eller en amerikansk fodboldbold, eller der får you call it. Og nummer 5, det er så den bedste på markedet. Det er en normal fodbold. Nummer hvad? 6. Nummer 6! Og hvad er det? Nummer 6, det er en fodbold. Fodbold. Og Nikolaj har taget de fine sko på i dag. Ja. Vi kan lide det. Okay, så det er mig, der starter nu med at slå med den her terning. Og Nikolaj, han står frisk. Eller, han står klar inde på målet i hvert fald. Gå ned på det mål! Tak! Jeg giver ikke se på det! Okay, så nu skal jeg slå med terningen. Så lad os se, hvad jeg får. Jeg får en nummer 1. Okay, så det er den bold, vi skal skyde med. Okay, så nu har jeg gjort klar til at skyde. Og nu skyder jeg bare. Jeg siger det bare lige til på forhånd. Banger den lige op i krydset. Han har ikke en chance. Okay, klar. 3, 2, sej. Det der, det håber jeg, I så. Ellers så går jeg fortabt. Ja, nu er det jo så min tur. You know me, guys. Kom ind på mål, dit fattige dyr. Hey! Ja. Så, skrid. Slap nu af! Øv. Så jeg slår nu, og så slår jeg med den her spaghetti, som han siger. Sådan en spaghetti, mand. Har du sat den ordentligt? Ja. Så nu er vi klar til at skyde. Så lad os bare lade Nikolaj. Det går ikke. Han er syg i hovedet. Dårligt til at skyde på mål. Okay, så nu er det min tur til at skyde. Eller, til at slå med terningen. Så slår jeg. Og gæt hvad jeg slog. Det var sådan en her lille bad boy. Gør jeg lige klar. Så er vi klar til at skyde. Så lad os egentlig bare gøre det. Dejligt nemt. Easy peasy. Nu er det min tur, guys. Men nu slår jeg med den der. Jeg tror, jeg skulle dø. Nå, nu skyder jeg. Så har vi den her. Slår jeg
Den her igen. Hey. Goddag. Her tager vi power shot. Jeg skal give ham lige midt på maven. Hvad fanden sker der herinde, mand? Jeg bliver lige nødt til at tjekke op. Hvad fanden blev jeg skudt ned? Yeah! Fy for det helvede i vandet, mand. Hold kæft, hvor lugter. Jeg smutter nu. Manden er okay. Der skete lige noget slemt. Meget slemt. Men det er okay. Slå nu bare med den goddamn terning. Håber, I kunne se det. Vent. Nikolaj, er du idiot? Selvfølgelig kunne vi da ikke se det, mand. Du peger lige direkte ned i ingenting, altså. For helvede. Det var ikke det, du slog. Jeg kigger tilbage på videoen. Ja. Du får smæk. Ja. Min ven. Min lille ven. Så det vi gør for i dag. Se, det var jo så lige der, hvor Nikolaj smadrede min telefon. Men lad os hellere komme tilbage til videoen. Hey, okay? Hvorfor rammer du mit kamera? Det gjorde jeg sgu da. Du skal lade være. Det gjorde jeg heller ikke. Gjorde du det? Du skal simpelthen ikke skyde min dyrebare telefon ikke. Ja, vi stopper nu. Jeg hoppede lige over det der. Tak for i dag. Jeg må hellere slutte videoen af her, end jeg dør. Vi ses.